nu er det virkelig blæst op. Nu har vi en stiv cooling her. Vi har vel omkring en 8-9 sekundmeter. I kan se flagstangen derovre. Og nu vil jeg tyre den ud over her. En fin solnedgang. Og der går det derudad. Og det er lidt svært at filme, og samtidig med, at man også skal styre jo. Men det kan far jo. Han kan det der. Filmer med en hånd, og så flyver vi med den anden hånd.